Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Creative igen. Og den her gang, der spiller vi simpelthen sådan et slide map. Fordi igen, der er lidt mere det med fart på at gøre og is og sådan nogle ting, som jeg ikke er så god til. Så det tænker jeg, det vil prøve lidt mere af. Og spoiler alert, jeg kom til at tilte rigtig meget over et level. Hvorefter jeg så finder ud af senere, hvordan man faktisk kan klare det rigtigt. Ja, det er ikke et kønt syn. Jeg blev sgu rigtig sur. Men det får I se, hvis I gerne vil se det. Ish. Kodekøen i Nightshoppen, så er I dejlige. Og så abonner også gerne og subscribe og sådan ting, hvis I ikke allerede har abonneret og subscribe til det samme. Hvad fanden snakker om? Abonner gerne og like videoen. Det var det, jeg ville sige, hvis I ikke allerede har gjort det. Ish. Starting game. Dude. En regnbueslider. Fordi at det er noget mere med noget speed, og det er det, jeg ikke er så god til. Så jeg tænker, at jeg skal øves noget mere. Så vi skal ikke gøre sådan. Så vi prøver det her med i dag, og så har jeg lige taget det mest regnbueagtige outfit, jeg kunne finde på. Og jeg tror, det er ham lagmand her. For jeg har ikke bright bomb måske noget. Hvordan skal man så bare glide ned her? Ah, I see. Igen. Ja. Yeah. Okay. Stille og roligt. Okay, det er et langt level. Det er faktisk et rigtig langt level. Så er der en stor bakke, og yeet. Og så er der speed. Så er det level 2. Okay. Okay, det er nogle meget lange levels. Okay. I like it. Oh fuck. Oh shit. Ja. Jeg starter stille og roligt ud, kan jeg godt mærke. Det er også dejligt. Åh, oh, shit. Den var heller ikke så færdig, den der. Okay, jeg ved ikke, hvor mange levels der er. Men det finder man nok ud af. Okay, der er også de der vindtinglinger her. Den skal jeg hoppe. Yes, okay, ja. Sådan der. Ikke sådan. Sådan her, og hopper, I guess. Ja. Okay. Og shit, så er der et dæk. Den var jeg ikke helt klar på. Nej! Yeet! Nu er mere fart på i hvert fald. Sådan der. Ja. Perfecto. Level 4. Åh. Så er det sådan en trial and error ting, eller hvad? Fuck. Midten. Det er godt, man kan bruge dem alle sammen. Oh shit, sort dæk. Okay. fuck. Nej. Jeg lander ordentligt på den her gang. Oh shit. Oh fuck. Nej. Men nu får jeg mistet så meget i. Nå, jeg ramstikker ikke den der is i midten. Dang it. Yeah. Fuck. Sådan, nu er is. Sådan der. Ja. Og sådan der. Uha, hvad så er det her? Okay, jeg skal jobbe lige snart der gennem den første rampe. Wait, what? Det forstår jeg ikke helt. Okay, man skal holde. What? Hvad mener han med det? Lige snart jeg rammer den, så sådan her. På den måde. I see. Okay, nu forstår jeg. Fuck. Det virker ikke ordentligt der. Oh my god. Okay, jeg forstår pointen af, hvad han mener nu. Det jeg plejer at lade sådan glide hele vejen hen, at ramme den. Men jeg skal hoppe lige snart jeg rører den. Så får jeg sådan en lille boost, så lander jeg godt til den næste. Og sådan der. Yes. Perfekt. Og det er den der gør det. Fuck, det er den der gør det. Ja, okay. Ej, jeg har ikke noget fart på der. What? Så nu har jeg den. Nej! Wait, what? Okay, min mus gik over på den anden. Hvordan det? Ja, fuck. Okay.
Ej, jeg kan ikke hoppe. Wow, står der egentlig døde? Det gør der ikke. Okay, dejligt. Perfekt. Sådan. Nej, så gør den det ikke ordentligt. Oh my god. Nej. Mm. This is not easy. Hvorfor virker det ikke? Ja, ja. Og den fortsætter. Nej. Der kom jeg altså over, og så fortsatte den bare. Og fortsat, og fortsat. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde andet dengang der. Ja. Nej. Det virker ikke. Wait, what? Hvad skete? Hvad skete? What? Okay. Ja, nej. Der hoppede jeg. Helt ærligt, dumt. Så timede jeg ordentligt den der. Oh my god. For helvede. Jeg spildte lige sodavand på min musemod. Det er fandme uheldigt. Men jeg kan lige trøst spise nogle Smarties, så det er okay. Nom. Hvorfor snakker in-game også, what? Ja, ah. Yeah. Kom nu, ikke fail den gang, please. Virk. Oh my god. Jeg ved godt, jeg ikke kan klare den normalt, men jeg er klar på, at jeg lige klarer den med tricks. Woo! Fuck, jeg vender ikke rigtig. Fuck. Det er simpelthen uheldigt, at resten af videoen, hvor det er, at jeg klarede det hele, at det simpelthen er gået væk. Så det er det her, vi er tilbage med. Og, men jeg klarede mappet, og det var et rigtig godt map. Også fra det her ene level her, som jeg havde lidt svært ved. Så indtil næste gang, så ses vi bare. Og så fuck. Min mus er okay, bare roligt. Oh, ja. Ja, den er okay. Yes. Det her map, det er det bedste map i verden. Jeg kunne spille det hele dagen. Det er simpelthen så fantastisk. Super map. Please. Yes. Don't fuck me up. Go again. Yay. Efter skal trøst og spises. Smarties. I er så gode ved mig. I det her mapbæk. Hvad laver jeg? Hvad? Hate you. Jeg glemte at hop. Oh my god. Oh my god. Hvorfor kommer den aldrig over den der? Jeg har det fint. Jeg har det fint. Og når jeg siger, at jeg har det fint, så er det ligesom, når man spørger piger, om de har, hvordan de har det. Og de siger, ej, jeg har det bare fint. Og så mener de noget andet. Fordi piger er mystiske væsener. Sorry. Det er løgn. Jeg ved ikke, hvor lang tid på det her. Og det er først nu, jeg opdager, at man ikke skal hoppe der. Af en eller anden mærkelig grund skal man ikke hoppe der. Hvorfor skal man ikke det? Der er en platform nede under. Hvorfor? Oh my god. Oh my god. Hvorfor ser jeg... Jeg tror, jeg brugte i hvert fald halv time på det her level. Hvorfor ser jeg først? Oh my god. Jeg havde mit liv. Oh my god.
Oh my god. Wait, let's get hot. Wait, what? What? Oh my god, jeg er frustreret over det andet level, lad os stadig. Wow. Ej, det er ikke fair. Wait, what? Yeet. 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 Oh fuck, der er mere. Ja, er jeg færdig nu? Tak, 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 level 7. Det forstår jeg ikke. Hvad? Jump distance. Oh my god, jeg kommer til at sidde fast her igen, det går ikke. Det kunne ligne mig, det kunne ligne mig. Man skal helt øjne op, jeg tænkte man skulle hoppe før, jeg ikke for. Jeg er så sur over det andet level der, hvad er det jeg laver? Jeg forstår ikke helt hvad han mener med det her, til gengæld. Der forstår jeg ikke helt tippet. I did that. Wait, what? Let's get. Nej, let's get. What? What? Hvad skal jeg her, det står her. Wait, what? Jeg forstår ikke banen. I don't understand this map. Ah. Ah. Nu skal man ikke ramme den nedad, tror jeg. Yeet. Ja, ja, ja. Og ned her. Ah, fuck. Ej, jeg kan godt gøre det igen. Ej, jeg gør ikke. Oh, shit. Jeg ved ikke helt, hvad jeg sker. Nej, som... Oh my god, så ryger isen. Hvad? Der er is på igen. Nej, what? Jeg ramte den der... Okay, det giver ingen mening. Jeg kan høre, at jeg rammer isen, men jeg får den ikke. Nå, nu klarer jeg den her. Okay, fedt. Okay, så jeg skal over her. Okay, der skal jeg nok også... Jeg ved ikke, hvornår jeg skal... Hvad jeg skal gøre på den der helt præcis. Det kan være, jeg slet ikke skal... Jeg tror måske, jeg ved det. Ja. Yeah. What? Nå, no, nej, det er ikke set. Nej. Okay. Okay, okay. Er vi klar? Koncentration. Der ramte isen igen. Yeet. Endelig. Endelig. Okay, det er det. Er der forskel på vejene? Det er der vel lidt. Jeg har også tænkt, at jeg skal tage den i midten. Det er ikke den nemmeste, hvad jeg laver. Masser af stille og rolig hop. Er det bare det eneste? Okay, det hopper noget nu. Oh shit. Oh fuck. Ui. Nummer 9. Okay, så der skal man
Hvad? Okay. Var det... Okay, han løb tør for idéer nu. Jeg går ud fra, at det er det sidste map. Eller sidste level. Det giver god mening. Eller hvad? Okay. Så de sidste to levels, der havde han ikke flere idéer. Ja. Altså... Jo. Det var et godt map. Som jeg også sagde før. Der var det ene level, hvor jeg var en spade og ikke forstod, hvad fanden der foregik. Hvor jeg brugte en halv time på et tæt hop, som man næsten ikke kunne klare alligevel. Man kunne godt, det var meget, meget svære. Så det er mig, der er det. Det er min fejl. 100% min fejl. Det er min egen skyld, at jeg blev tiltet i det her. Oh my god, jeg var tiltet. Ej, langt ned, så sur på et level før. Nå. Men uanset hvad, så er det meget godt map. Og koden, det står lige der. Øverst til jer, der gerne vil spille det. Hvis jeg husker det, skal jeg også skrive ned i beskrivelsen. Det er ikke sikkert at gøre det, for det har jeg med at glemme. Men ellers står den der. I kan tydeligt se den. Ish. Men ja, det er alt for i dag. Hvis jeg kunne lide videoen, så må jeg gerne smide en like og eventuelt abonnere på kanalen, hvis jeg ikke har gjort det. Vi vil lige runde 11.000 subscribers. Vi kan nå 12 snart. Hvem ved? Det kan I hjælpe med, hvis I har lyst. Ish. Men indtil næste gang, så siger jeg hej.